Tanker er jævlig realiteten. Du kan finde folk, som kalder dig for sprø for at tro på ting som manifestation og spiritualitet. Jeg forstår. Men stol på mig. Manifestation er ikke en slags religion eller tulprat. Det er en virkelig kraft og energi, som eksisterer i universet. Og det er uomtvisteligt. Jeg har blivet kaldt delusionel flere gange, end jeg kan tælle. Men jeg tror virkelig på energi. Alt rundt os. Fra de mindste partiklerne til de største objekterne i universet er ladet af energi. Jeg ved, at livet kanskje ikke virker så enkelt og let, som jeg beskriver i denne videoen, men jeg tror fast på kraften af energi. Lad mig dele en kraftig historie med jer. Det handler om Jesus og hans discipler i en båd. Jesus trængte lidt rolig tid, så han bar vendene sine sejle foran uden ham. Senere, den kvælden, så de nogen gå på vandet mod dem. De blev vetskræmte og troede, det var et spøgelse eller noget dårligt. Men Jesus råbte, det er mig. Ikke bekymre jer. Peter, altid nysgerrig, sagde, hvis det er dig, lad mig gå på vandet også. Jesus sagde, kom, og Peter gik. Forestil dig det øjeblikket, Peter som går på vandet, akkurat som Jesus. I begyndelsen tvivlte han ikke, han gik bare med tro. Men da han så ned på bølgene, snek frygten se ind, og han begyndte at synke. Han råbte, Jesus, red mig. Og Jesus rakte ud hånden og trak ham op og sagde, hvorfor tvivlte du? Du gjorde det allerede. Denne historien lærer os noget dybt om tro og manifestation. Når du virkelig tror på noget, kan selv et ord eller en tanke forandre alt, men i det øjeblikket tvivl snikker sig ind, kan ting blive ustabile. Så nøglen her er urokkelig tro og tillid til dig selv og det du manifesterer. Stol på din evne til at få ting til at ske, og du vil se fantastiske resultater i livet dit. Husk de øjeblikkene, når vi starter noget nyt med begejstring. Men så dukker det op hindringer, og selvtilliden begynder at vakle. Det sker, når vi prøver en ny diæt, lover at fikse forhold eller sigter mod at ændre livene vore, men ender op med at holde fast ved gamle vaner. Har du nogen gang følt det slik? Tænk dig Jesus, som spørger os, hvorfor vi tvivlte, da vi var på ret vej, eller hvorfor vi nølte efter at have taget de første skridtene. Nå, lad os snakke om ord. Disse enkle ordene vil bringe dig nærmere dine drømmer og ønsker uden problemer. For at virkelig tro på at forstå manifestation, er 2 ting de vigtigste. Tro og tillid. Tro og tillid er grundlæggende for at nå dine drømmer. Her er sandheden. Du kan ikke lykkes uden dem. Husk Peter, som prøvede at gå på vandet. Da han troede, gjorde han det. Da tvivlen kom, sank han. Det er så enkelt. Det du virkelig tror på former din virkelighed. Hvis du føler dig fastlåst, er det ofte fordi negative tanker tager over. Men du kan ændre det. Fokuser på det positive. Omgiv dig med støttende mennesker og tag handling mod dine mål. Den største hindringen er ofte vores negative tanker. Så vælg positivitet og se, hvordan livet dit forandrer sig. Det er afgørende at være opmærksom på, hvad vi tænker på, og hvem vi tilbringer tid med. Når negative tanker som jeg kan ikke eller jeg har ikke nok begynder at snurre i hovedet vort, holder de os tilbage, i stedet for at bevæge os selvsikkert mod vores mål. Nøler vi og mister motivationen. For at bryde ud af denne cyklusen, trænger vi en tankeskifte. Det handler ikke bare om at sige, jeg skal prøve, men om at forpligte sig og tage massiv handling. Tiden venter ikke på os, så at udsætte betyder at miste muligheder. Ægte tro er alt eller ingenting. Det findes ingen mellemting. Hvis du virkelig tror, at du kan opnå noget, vil handlingene dine reflektere den troen. Husk, hvad Jesus sagde om at kende nogen ved deres frugter. Det vi gør, reflekterer det vi virkelig tror. Så det er vigtigt at have en stærk tro som grundlag. Det handler om at bevæge sig fremover med selvtillid, selv når det er tøft. Nogle gange må du bare tage et sprang af tro og stole på, at ting vil ordne sig. Min favoritmåde at bygge tro på manifestation er at lage en liste. Du kan kalde den, hvad du vil. Begynd med at skrive ned en liste over ting, du ønsker. Det er flot at inkludere både små og store ønsker. Lad mig fortælle dig noget vigtigt.
Det findes ingen stor eller liten ønske, når det gælder at manifestere. Du kan manifestere noget som en bestemt person, like enkelt som du kan manifestere og se en rød bil. Vi tænker vanligvis på nogle ønsker som store eller små på grund af de troende, vi holder. For eksempel kan vi have flere begrænsende tro om forhold end om at se visse typer biler rundt os. Du kan lage denne listen på én gang, eller du kan fortsætte at like til den over tid. Personligt liker jeg at like til 5 nye ting til listen min hver morgen. Dette hjælper mig at holde fokuset på det, jeg vil, og styrker min tro på manifestation. Prøv det og se, hvordan det fungerer for dig. Okay, her er, hvad jeg vil, at du skal gøre. Gentag efter mig, sig jeg, og like til navnet dit. For eksempel, jeg, dit fulde navn. Kommanderer mit underbevidste sind til at fjerne alle troer, koncepter, tanker og billeder, som har hindret min moralske, professionelle, økonomiske og personlige vækst frem til nu. Jeg har ret til at være rig. Jeg er her for at leve et rigt og opfyldende liv. Vær lykkelig og fri. Derfor må jeg have al den penge, jeg trænger for at opnå dette. Hvis dette er vanskeligt at huske, kan du altid lade dine egne bekræftelser. Men det er nogle ting, du må huske. For det første må dine bekræftelser være i nåtid. Ikke begynd bekræftelsen din med, jeg vil have en bil, eller vær så snil Gud, gør mig rig eller noget sånt. Vær selvsikker og sig, jeg er en rig og velstående person, og Gud elsker mig og opfylder alle mine ønsker. Brug aldrig fremtid, som jeg skal blive en succesfuld person. Bekræftelser fungerer ikke slik. Den andre ting at huske er, at hvert ord, som kommer ud af munden, din, er en fakta, og alt er sandt. Hvis du tror, du er blak og en taber, vel, beklageligvis er det sandt. Hvis du har bestemt, at du er skaberen af dit liv, at drømmene, du altid har ønsket, bliver opfyldt, og har tro på universet og den ikke-fysiske verden, så er også det sandt. Universet vil svare på alle dine bønner. Det er nok for hver af os, som eksisterer i dette universet. Så det er ingen grund til at bekymre sig om vores drømmer kan blive opfyldt eller ikke. Din eneste job er at kræve og virkelig tro, at dine ønsker er opfyldt. Nå, gentag efter mig. Jeg er her for at fremme mig selv åndeligt, mentalt og materielt. Jeg forviser knaphed fra mit liv og erklærer mig selv som en velstående person. Jeg kobler mig til uendelig overflod og dekreterer, at jeg altid vil have mye penge. Fra nu af vil penge strømme til mig enkelt og uden anstrengelse, og alle mine behov vil blive mødt med et guddommeligt overskud, slik at jeg kan leve et rigt liv. Jeg er taknemmelig for alt jeg er og alt jeg har. Jeg er lykkelig, fordi jeg altid får det, jeg trænger i overflod. Tak, univers, for at velsigne mig med velstand og dusche mig med dine velsignelser. Tak, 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 det er gjort. Nå, her er et raskt tips for dere. Slut og snakke om deres manifestationer med andre mennesker. Med mindre dere deler med nogen, som også praktiserer loven om antagelse. Hold manifestationerne deres for deres selv. Hvorfor? Fordi folk, som ikke er klar over loven, har en tendens til at projicere sine egne begrænsende troer på dig. Det er ikke deres fejl. De har blivet lært disse troende eller udviklet dem fra sine erfaringer. Men disse tvivlene kan plante frø af tvivl i dit sind. Noget, som kan hindre manifestationsprocessen. Så hold fokuset dit stærkt og beskyt drømmene dine ved at dele dem bare med de, som forstår og støtter din manifestationsrejse. Tro på det, du siger, og føl det. Husk, da Peter gik på vandet. Han tænkte ikke for mye. Han handlede bare. Du kan gøre det samme, handle med tro, ikke med tvivl, og du vil begynde at se resultater. Det var alt for i dag. Vi ses i næste video. Frem til da, fortsæt at manifestere og del med dine kære.